far, der står altså tre i en stue, mærkeligt nok. Og så ligger der kæmpe pakker, kæmpe store pakker. Må vi lige åbne dem nu? Til mig og Arne er det, er det ikke far? Ej, ikke nu. Lidt senere på mig. Arne skrev et digt til mig i julegave, er han ikke sød? Åh, hvad er det? En hel pose kiks? Og den bedte tøs, der skrev en sang til mig. Og jeg har fået en plade med Beatles med Love, love me do. I love you. All of my love him. Bubba, jeg tror, jeg vil dele kiksen med dig. Jeg elsker også dig. Skal vi så høre nogle plader og synge nogle sange og skrive en kik til mig? Jesus Christ, baby. For happy new year. Der er kærlighed i dig og mig. Der er kærlighed i os. Kærlighed, vi så var i. Tak, kærlighed.